Se mig, jeg har lige skrevet historie for FC Udfordringer. Du laver 2 oplæg i en 3-sejr mod Danmarks hold for GVI. Hvordan føles det lige her efter kampen? Jamen altså, det føles utroligt dejligt. Sådan en sejr, den kan man kun tilskrive hele holdet. Drengene, de gør det fantastisk godt, arbejder hårdt over hele linjen, og så må man bare sige, at selvom de kom fra Danmarksserien, så fik jeg at føle, hvordan det føles at spille i serie 3. Det er et stærkt hold. God præstation af alle drengene. Deres træner er udtalt efter kampen, at det er ganske fortjent, vi vinder. Er du enig i den udlægning? Fuldstændig. Jeg synes, de sidder hårdt på bolden, men de kan ikke noget kreativt med den. Vi skaber chancerne, vi er farlige på kontrastød som altid, og vores omstillingsspil, det er i klasse med Barcelona. Så. Du lægger selv op til 2 mål. Vil du beskrive oplægget, for det var nærmest identisk? Ja, altså man kan sige, at deres venstre bak, han løber nok, højre bak må det være, han løber nok stadig rundt og leder efter bolden derude, men jeg tør ham jo 2 gange, og så lægger jeg den ind over, 2 gange kommer henholdsvis Jokker og Janus på forreste stolpe, gør det utroligt godt. Kommer lige der, hvor løbet skal være, så har målmanden ingen chance. Tillykke med sejren. Tak.